Jeg tror, vi skylder omkring 300.000 til sammen. Ja, problemet det er jo, at vi bare bruger. Fordi vi betaler, så vi er sikre på, at vi har nok. Så der må de andre bare vente. Jeg drikker cirka 3-4 energidrik om dagen. Så er det altså et sted mellem 1.500-1.800 kroner om måneden. Jeg bruger mig ikke særlig meget om vand. Det lyder jo fuldstændig sindssygt. Jeg bruger flest penge på McDonald's og på slagtemad. Jeg tror, jeg ryger 20 cigaretter om dagen. Vi ruller herhjemme, og jeg køber en pakke, hver gang jeg tager ud døren. Jeg tror, vi bruger omkring 14.000 på mad og diverse hver måned. Det lyder jo fuldstændig sindssygt. Det ved jeg godt. Der er jo ikke en forsikring overhovedet i den her familie. I er ikke forsikret jeres barn, fordi hun har en mor og far, som opfører sig som to forkælede teenager. Den værste af dem. Ja. Altså, I er forældre. I har et ansvar. I har ikke nogen forsikring på jer selv heller. Jeres hunde er heller ikke forsikret. Og det er endda lovpligtigt. Ja. Når eksperterne siger, at vi overhovedet ikke har nogen forsikring på vores datter eller hunde, så tænker jeg, sådan nu bare engang der. Det er så ansvarsløst, så jeg må sige, altså jeg er virkelig forarvet over det her. Ikke? Du er familiens hovedforsørger. Du vælger at sige dit job op, fordi arbejdstiderne ligger lige passer dig. Du spiser ud 3 gange om dagen af årsager, som bare kan undres over. Og du ved udmærket godt, at det ser ud af helvede til. Og alligevel så vælger du ikke at gøre en flyvende fis. Ja. Hvad fanden er det for noget? Jeg bruger mig ikke særlig meget om vand. Og I står der som to saltstøtter, som om det bare fiser ind af det ene og ud af det andet. Nej, det gør det overhovedet ikke. Jeg talte bare Karsten efter munden i går. Bare for at slippe for at høre mere på ham. Jeg tænker ikke så meget over nogen af tingene overhovedet. Altså, jeg er sgu nødt til at sige, Danne, du har overskrevet min grænser nu for, hvad jeg vil være med til. Jeg bruger mig ikke særlig meget om vand. 10 biler på 8 år. Det er jo flere biler, end nogle mennesker har i et helt liv. En af dem, den fandt vi ud af, at 2-dørs bil, det passede slet ikke til os, da vi havde en lille baby. Det er nok ikke lige bilen, vi skal sætte højest nu i hvert fald. Mener du det, eller taler du mig bare efter munden? Jeg talte bare Karsten efter munden i går. Det lyder jo fuldstændig sindssygt.